Ja, de filmen så allerede nu. Kommer på Facebook. Bo, du elsker hende mere nu. Du er dejlig. Du er evigt min. Hvis du ikke vil have mig, er du lige ved min. Ja, du er lige ved min. Jeg kan gå og drømme om dig. Rita. Rita. Han kan ikke tænke. Det kan da kun være skævt. Det var skævt. Rita. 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 Rita.